Det er tabel 6,6. Sammenligning af 6 landes smartvækstpotentiale. Og det er målt på en skala fra 0 til 7. Og det første, det hedder IKT. Det er brugen af internet. Der står hernede, at IKT er målt på antallet internetabonnementer som procent af samlet befolkning og forbruget på IKT. Og der kan vi se, at Holland især afviger meget fra meget lidt. Sverige stikker en del ud, bruger det rimelig meget. Innovation, det er evnen til at skabe nye produkter og opfindelser. Og lad os se, hvad der står hernede. Der er ikke nogen forklaring på. Men igen er det Holland, der halter lidt. Og igen er det Sverige, der er langt foran. Globalisering. Det står hernede. Globalisering dækker over indflow af kapital og handel som procent af samlet BNP. Her ligger alle sådan nogenlunde lige. Holland er til gengæld her meget stor. Stor handel. Entreprenørskab, det er evnen til at skabe nye virksomheder, mener. Skal vi se, hvad der står. Rangering inden for entreprenørskab er brugt OECD's entreprenørskabsanalyse. Og det kan se, der er Sverige lidt efter, men det er altså sådan temmelig højt for os alle. Humankapital, det er andel af befolkningen, der har uddannelse ud over folkeskolen, og så også andelen af videnskabsfolk og ingeniører inden for arbejdsstyrken. Og det må nok være den sidste, der gør, at Danmark trækker rimelig meget ned, fordi ellers har et højt uddannelsesniveau. USA har den største del. Sammen så er det USA, der opfylder den her smart vækst bedst, og Danmark ligger til bunden af listen. Slut.